I USA, Asien, Afrika og latinamerikanske lande er et markant flertal af borgere, der svarer ja til, at vores folk er ikke perfekt, men vores kultur er overlegen i forhold til andres kulturer. Og det er jo egentlig bemærkelsesværdigt, at der i dag findes befolkninger, findes mennesker, der mener, at deres kultur er bedre end andres kultur. Og det er lige præcis, hvad vi skal snakke om i dag kort. Vi skal snakke om etnocentrisme, stereotyp og fordom. Lad os starte med etnocentrisme. Se, i dag der er det ikke mere de politiske forskelle, der skiller os ad. Langt de fleste lande er demokratiske, så det, der rigtig skiller os ad den dag i dag, det er de kulturelle forskelle. Man plejer som regel at snakke omkring os, og så er der alle de andre. Vi har det desværre med at definere vores egen kultur i modsætning til andre kulturer. Det er der som sådan ikke noget galt i. Det er jo også måden, vi kan se, hvordan vi er forskellige. Men man er etnocentrisk, hvis man mener, at min egen kultur er den rigtige, og derfor er andres kultur forkert. Der er mange, der anser sin egen kultur som den rigtige, og så bruger man sin egen kultur og sin egen kulturelle opdragelse som målestok i at vurdere andre kulturer. Altså i min kultur gør man sådan her, og fordi de andre de gør det på en anden måde, så er det derfor forkert. At man stiller andres kultur op imod ens egen og dømmer den på baggrund af ens egen kultur og ens egen kulturelle baggrund, det er kort og godt etnocentrisme. Se, stereotyper er absolut en del af etnocentrisme. Stereotyper, det er, hvad man kan kalde en forenklet generalisering. Der er som sådan ikke noget galt med at lave stereotyper. Det er en eller anden form for kulturelt filter, vi benytter os af for at lave struktur i vores egen dagligdag. Ved at vi bruger stereotyper, så bruger vi nogle markader, som vi sætter på andre mennesker, for at holde orden og holde styr på, hvad der er anderledes. Men det indsnæver selvfølgelig vores opfattelse af andre mennesker, andre menneskers kultur og deres rigdom, og hvorfor de agerer, som de nu engang gør. Stereotyper er en forenklet generalisering. Kan nogle gange udmærket godt være harmløs, blot for at lave orden i vores verdensbillede. Der er selvfølgelig nogle stereotyper omkring amerikanere. De er udadvendte, venlige, højt rystede, hardworking. De er måske altid in a hurry, wealthy, generous osv. osv. Altså vi sætter nogle markader på nogle bestemte personer fra en bestemt kultur for at holde orden på det hele. Og der findes selvfølgelig også stereotyper om grønlændere og danskere osv. osv. Og vi ved jo egentlig godt, at det ikke helt passer på alle sammen. Men vi benytter dem stadigvæk for at holde orden på vores verdensbillede. Se, hvis man er i stand til at vide og sige til sig selv, at det kan godt være, at de her stereotyper ikke passer på alle, men de er meget gode at have. Hvis man ikke er i stand til at se en forskel på rigtigt og forkert, altså at stereotyper ikke er et generelt billede af alle mennesker fra en bestemt kultur, så er man inde på fordomme. Fordomme, det udspringer af forkerte stereotyper. At man har en meget stærk negativ holdning eller følelse til andre mennesker, blot fordi de er fra en anden kultur. Det gør selvfølgelig, at vi påvirkes negativt, forstået på den måde, at vi ikke er så modtagelige, eller vi er faktisk næsten ikke modtagelige overfor, hvordan de fremmede mennesker, hvordan personer fra andre kulturer, de opfører sig. Og fordommen især, det er ufatteligt blokerende, når vi skal kommunikere med folk fra andre kulturer. Hvis man tager en simpel kommunikationsmodel, så er det ikke altid, eller meget, meget sjældent, at budskabet når rigtigt frem, og indholdet af budskabet bliver forstået korrekt, når vi kommunikerer med en anden person fra en anden kultur. Etnocentrisme viser sig ofte ved stereotyper og ved fordomme. Se, det stik modsatte af stereotyper og fordomme, det er, hvad man kan kalde kulturrelativisme. Man er kulturrelativistisk, hvis man mener, at min egen kultur er blot en ud af ufattelig mange kulturer, og alle kulturer er lige meget værd. Man er kulturrelativistisk, hvis man prøver på at gøre sig fri
fra sin egen kultur og prøver på at forstå de andre mennesker på baggrund af deres opdragelse. Man ser deres kultur igennem deres øjne. Man indser altså, at ens måde at leve på er bestemt af ens egen kultur. Og vi forstår andre kulturer ud fra deres egen holdning, overbevisning og opdragelse. Vi indser altså med andre ord, og vi prøver på at forstå, at min kultur er lige så god som alle mulige andres kulturer. Det er det, de er opdraget til, og derfor alle de værdier, som de mener er vigtige, er selvfølgelig også lige så vigtige som mine egne værdier. Kulturrelativisme. Man kan naturligvis ikke være 100% kulturrelativistisk. Det er måske heller ikke engang noget, vi skal ønske at være. Selvom vi som udgangspunkt kan forstå og indser, at andre mennesker har andre værdier, så er der stadigvæk noget på baggrund af vores kulturelle opdragelse og tilgang til verden, som vi ikke vil acceptere. Men vi skal dog have evnen til at leve os ind i andres kultur, se verden gennem deres øjne. Det hedder empati, og det er selvfølgelig en forudsætning for at møde andre kulturer med en positiv holdning og en positiv indgangsvinkel. Men der vil altid være ting ved andre kulturer, som vi ikke vil acceptere. Kvindelig omskæring for eksempel, stening osv. Men det er det sådan set blot handler om, når vi skal agere, leve og kommunikere med folk fra andre kulturer, det er jo selvfølgelig, at man selv er en del af det. At man prøver på at forstå den anden person fra en anden kultur, før man dømmer. Og selvfølgelig alle har en kultur, man kan være stolt af. Alle kulturer er lige meget værd. Og man er klar over, at naturligvis opfører mennesker rundt omkring på jorden ikke ens.